Rose er en historie om mine to søstre. Så kan det næsten ikke komme tættere på. Baggrunden startede egentlig med, at min søster for mange år siden, da hun var 19 år gammel, kom hjem fra Frankrig, hvor hun havde arbejdet et år. Og så var hun begyndt at høre stemmer og udviklede ret hurtigt skizofreni. I lang tid så tænkte jeg på, at jeg skulle skrive en film om den første tid. Men så var der en anden historie omkring Inger og Ellen og min svoger, som i filmen hedder Vagn. Som egentlig var en måde at sætte hele perspektivet omkring mental lidelse på hovedet. Det forholdt sig nemlig sådan, at 20 år efter hendes sygdomsudbrud, der besluttede min søster og hendes nylige mand at tage min skizofrene søster med på en busrejse fra Nordjylland til Paris. Og det var sådan en måde at bringe hende tilbage til det Frankrig, som hun ikke havde kunnet besøge i 20 år på grund af hendes sygdom. Den historie har været sådan lidt af en legende i min familie. En ting, man kunne morse over og snakke om, fordi at den udviklede sig på nogle højst uforudsigelige måder. Den her bus med nogle gode nordjyder vidste ikke, at de skulle rejse med en skizofren. Til gengæld kom den her tur også til at vise nogle andre sider af Inger. Altså, man siger, de kvaliteter, hun har, det er det, som gjorde, at jeg valgte at skrive en historie om de 8 dages rejse til Paris og tilbage. Det er nemlig sådan, at historien om Inger og Ellen og Vagns rejse til Paris er en forunderlig historie. En slags dannelsesrejse, at I kommer til at grine undervejs, I kommer til at føle undervejs. Og jeg siger til jer helt sikkert, at man må gerne grine med Inger, fordi at hun foretager sig nogle fantastiske ting. Og hun stiller spørgsmål ved, hvad der er normalt. Hvem er egentlig de normale? Det er jeg mest stolt over i den her film, udover at begge min søster og min svoger har godkendt den, fordi det betyder selvfølgelig rigtig meget. Så er det egentlig det, at det lykkes i den tid, vi lever i, at lave en film om det smukke i at være anderledes.